Rundt omkring i Danmark starter 10.000vis af unge på en uddannelse. For nogle forældre er det en glædens dag, men for andre er det et mareridt. Vi er blevet kontaktet af 2 forældre, og her er deres rystende historier. Jeg var jo så glad og stolt. Hun skulle have været den første rigtige akademiker i familien, og så sker der sådan noget her. Han er jo altid blevet drillet. Sidder ved sin computer dagen lang, hvis han da ikke lige danser foran spejlet. Computer og dans. Det er sgu en køn blanding. Jeg har altid støttet hende i hendes beslutninger. Selv dengang med Myrefarmen. Altså når folk spørger, når hun læser, hvad hun skal blive til, så ved jeg ikke, hvad jeg skal svare. Jamen hun ved det jo ikke engang selv. Ja, vi troede jo, det ville blive bedre, når han skulle på universitetet. Det kan vi godt glemme alt om nu. Men i det mindste er der mange piger, så er det hver andet, der sker noget på den front. Hvad er det, der han skal læse? Humanistisk informatik. Undskyld, hvad kaldte du det? Humanistisk informatik. Vi besluttede os for at komme til bunds i denne mildt interessante sag. Men er der i virkeligheden noget, der hedder humanistisk informatik? Og hvorfor? Vi startede vores undersøgelser det mest logiske sted. Ved at spørge manden på gaden. Kender du humanistisk informatik? Nej. Humanistisk informatik? Ja? Kender du humanistisk informatik? Nej. Humanistisk informatik? Det siger dig ikke noget? Humanistisk informatik, siger det dig noget? Nej. Overhovedet ikke? Nej. Du har aldrig hørt om det? Nej. Humanistisk informatik. Lige præcis. Jeg aner ikke, hvad det er. Humanistisk informatik, hvad siger du så? Ja, ikke ret meget. Ikke ret meget? Nej, jeg Du har aldrig hørt om det? humanistisk. Informatik. Ja, nej. Men humanistisk informatik, det siger dig slet ingenting? Indtil overhovedet nej. Ingenting. Og du har heller ingen anelse om, hvad det går ud på? Faktisk ikke nej. Nej, okay. Det skal jo heller ærligt. Nej. Min far, han sagde, at livet er en gave, når der er øller i din mave. Ja. Humanistisk informatik, hvad tror I, det er? Humor. Humor, simpelthen. Noget med humor og... Ja. Okay. Humanistisk informatik. Det er for dem, der ikke kunne komme ind på journalister i skolen. So, have you heard about humanistisk informatik? No, I have not. Aalborg Universitet humanistisk informatik er der en uddannelse, der hedder. Har du hørt om den? Det er der heller ikke mange, der har, jo. Nej. Vi er lige i gang med at interviewe ham her. Ja. Goddag og velkommen til. Tak. Vi kommer fra internettet, og vi er i gang med at lave nogle rundspørg nu her. Ja. Kender I humanistisk informatik? Nej, det gør jeg ikke. Ikke rigtigt. Ikke rigtigt, men I har hørt lidt om det, eller hvordan? Nej, det har jeg ikke. Homonazistisk, eller hvad sagde du? Nej, humanistisk informatik. Ja. Er det ikke det samme? Nej, det er det ikke. Vi skal nok interviewe dig bagefter. Nu har du været her rimelig længe jo, så... Ja. Humanistisk informatik. Har du hørt om det? Nej, det har jeg ikke hørt noget. Nej, okay. Det er Aalborg Universitet. Kender du det? Eller du er måske ikke her fra byen? Jo, det er bor i Dalby. Du bor i byen? Ja. Jeg har også set ham før. Du har set ham før, simpelthen? Ja. Jeg kender ham godt. Du kender ham godt. Kender du den mand derovre? Det må være. Ja, du kender mig. Ja. Ned fra havnen. I venner simpelthen? Ja. Jeg har engang smagt frølår. Jeg har skrevet en rap-sang. Ja. Hvad læser du humanistisk informatik, eller nej, hvordan? jeg har søgt ind på nogle forskellige ting på forsvar i morgen. Men ikke lige humanistisk informatik. Okay, hvorfor ikke? Jeg havde faktisk ikke hørt om det før min veninde. Nå, okay. Jeg bliver lige nødt til at sende her. Ja, det så. Nej, jeg kan sgu ikke. Ved du, hvad humanistisk informatik går ud på så? Det ved jeg ikke. Nu har du jo været her hele dagen. Ja. Hvad er din holdning til humanistisk informatik? Jeg er rimelig holdningsløs lige for tiden. Okay. Jeg har ondt i ryggen, så jeg har ingen holdning. Hvis du nu skulle sætte 3 ord på, hvad humanistisk informatik er for noget, hvad skulle det så være? Det må være noget med dinosaurer. Dinosaurer så simpelthen? Ja. Folket har talt. Uden at sige for meget, kan vi konstatere, at ingen i Danmark har hørt om humanistisk informatik. Kan det være rigtigt, at familier skal splittes, og helt almindelige danskere skal stå forvirret tilbage? Eksisterer humanistisk informatik overhovedet? Vi tror det ikke.
Var der ikke noget med en øl? Mit navn er Jørgen, og jeg har hørt om humanistisk informatik på Aalborg Universitet.